Sådan betaler du hos Børnekulissen. Start med at vælge det ønskede antal billetter til den forestilling, du vil se. Klik på Send bestilling. Udfyld de krævede felter telefon, navn og e-mail. Det er vigtigt, at din e-mail er skrevet rigtigt, ellers modtager du ingen kvittering for din indbetaling. Klik på knappen Betal med kort for at blive viderestillet til vores betalingsgateway. Hvis du har en PayPal-konto, kan du nu logge ind på den og foretage din betaling herfra. Ønsker du at betale med kreditkort, skal du vælge Har ikke en PayPal-konto. Nu kan du udfylde felterne med dine kreditkortoplysninger. Bemærk, vi modtager Visa, Visa Dankort, Mastercard, Discovery og American Express korttyperne. Klik på Betal, når du er færdig. Vent et øjeblik, mens betalingen bliver behandlet, og du kommer tilbage til Børnekulissens hjemmeside. På Børnekulissens hjemmeside kan du se en kvittering på din bestilling, som også bliver sendt til din e-mailadresse.